Du kører ind og henter din kæreste i Gerserparken. Du er biografen. Og kommer tilbage igen. Vi er blevet i bekendtspladsen. Der, hvor de andre tilholder sig også. Det er der, hvor de fjender tilholder sig i Gerserparken. Ja, i Gerserparken. Og du holder der? I den parkering, ja. Iskold? Iskold. Jeg var der en halv time, tre kvarter. Hvad lavede I? Vi hørte musik og snakkede og høj musik faktisk. Skruer op for musik. Ved du, at dine fjender kan høre, at din bil, der brager ja. Musik ud af højtalerne ja, på den? Det kunne man godt. Så det er faktisk en lille provokation. En selvtvivl i det. Så dukker der, jeg kan huske, der dukkede to mænd, to eller tre, sådan at jeg kunne huske. Og den sidste, han tror en kæft, så jeg kunne huske, at der kom nogen tæt på bilen. Så på vej til at rulle vinduet ned, spurgte jeg ham, hvad du kigger på? Han sagde ikke noget. Han trækkede bare pistolen op, og så tømte han i bilen.